Et åbent forhold, det kan jo handle om sex. Det kan også handle om kærlighed, og det kan handle om forskellige grader midt imellem, eller blandingsformer. Det, som jeg konkret selv har oplevet, det er, at jeg før i tiden brugte rigtig mange kræfter på at ikke træde ved siden af, og ikke at flirte for meget, og ikke at komme for tæt på mænd, som jeg synes var spændende. Og det gjorde reelt, at jeg var ret ikke tilstedeværende derhjemme en gang imellem, fordi at jeg gik og tænkte på en anden, men det måtte jo ikke være, så jeg holdt det nede. Og det resulterede i, at der var en del af mig, som jeg ikke havde det ret godt med, og som jeg ikke gav til kende, fordi jeg følte mig forkert. Altså for mig så er det her med at prøve at leve åbent, det er det mest vilde personlighedsudvikling, jeg nogensinde har prøvet, fordi hvad jeg har haft af bekymringer og ting og sager med i bagagen, det kommer frem i lyset nu. Og det taler vi om. Altså når man først har fået sat ord på det her med seksuelle ønsker og at gå og længes efter noget eller føle sig forkert, som er så svært og tabubelagt, så er der pludselig ikke rigtig nogen grænse for, hvad vi så kan tale om. Så hvad der ellers måtte være af ting, hvor vi ikke har været enige eller vilde drømme og sådan noget, de kommer også på bordet nu. Og det synes jeg er enormt forløsende, at der ikke er noget nu. Der er ikke noget nu, der er for meget eller forkert. Fordi jeg ved, at nu har jeg lov til at være der, som jeg er. Når min mand kan acceptere den del af mig, så er alt andet altså ret nemt at få med frem også. Når et par starter med at åbne deres forhold, så er der mange, der aftaler, at man skal træde tilbage fra den nye relation, hvis der opstår nogle dybere følelser. Det vil altså sige, at hvis man bliver forelsket i sin elskerinde for eksempel, eller hun bliver forelsket i manden, så afbryder man forholdet, fordi at det føles som en trussel. Det er en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på er at sige, at kærlighed, det er kærlighed. Og hvis min partner er glad og får meget kærlighed, så er det også godt for mig, fordi jeg elsker ham, og jeg ønsker ham det bedste. Det er en temperamentssag, og der er også mange, der starter med den første version, og stille og roligt bevæger sig lidt over i den anden med tiden. Et af de væsentligste præmisser for, at det her, det føles okay at gå ind i, det er, at man har en rigtig stor tillid, en rigtig stor tryghed derhjemme med hinanden. At man rent faktisk kan tro på, at jeg kan tro på, at min mand er der, hvor han helst vil være. Jeg tænker, at med den historik, vi to har, og med alle de sejre og nederlag, som vi har været igennem, så er det rigtig svært for et nyt menneske lige meget, hvor smuk hun måtte være, og fantastisk hun måtte være, at gå ind og matche det. Hun kan være noget andet, men hun kan ikke være mig. Så jeg er faktisk ikke så bange for, at min mand pludselig løber med en af dem, han nu har lov til at være sammen med. For hvorfor skulle han det? Han kan jo både få mig og hende. Det jeg har fundet ud af, det er, at man behøver ikke partout være have bange for kærlighed. Kærlighed kommer i rigtig mange former. Og som jeg tænkte engang, at hvis der skulle en ny person ind i mit hjerte, så måtte man skubbe en gammel ud, før der var plads. Sådan tænker jeg ikke mere. Altså, kærlighed er ikke nogen kage, så hvis du får meget, så er der kun lidt til den næste. Det er som om, der bare åbner en ny konto. Der er mange mennesker, der tænker, at det her, det må da gå ud over nogen. Altså jeg mener jo, det kommer meget an på, hvordan man gebærder sig i det, og man er ansvarlig, når man kommer tæt på andre mennesker. Vi kan jo ikke strejfe nogen mennesker, uden at have en indflydelse på deres liv, og jeg synes også, det livet går ud på, det er at være noget for nogen, og dele ud af det gode, man nu har med sig. Men jeg synes også, det er meget vigtigt, at man gør folk klart, hvad det er for en konstellation, man kommer fra, og at man melder helt rent ud og er ærlig. Så synes jeg ikke, det behøver at gå ud over nogen. Jeg synes, det er løgn, der går ud over nogen. Ærlighed gør sjældent. Jeg har ikke nogen vision om, at alle folk nu skal til at leve i åbne forhold overhovedet. Åbne forhold er ikke for alle mennesker, ligesom monogame forhold heller ikke er det. Men jeg har et budskab, og det budskab det er, at jeg synes, at alle mennesker de har ret til selv at vælge, hvad kærlighed er for dem, og hvad troskab er for dem, og også til at leve i forhold til det.